Det var så skægt, ikke sådan? Nej, det var ikke. Okay, godt. Sorry. Jeg sad faktisk lidt overvejet, om vi lige skulle dele sådan en her med jer. Og vi skulle bare dele sådan en spand med jer, fordi min datter ikke kunne åbne. Haha, mit håndled. Det var det der. Det håndled, det gik ud over. Nå, lad os se. Jeg har sådan en her, vi lige kan dele med jer. Hvad mister sit hoved hver dag, men får det igen hver aften? Og så far, så siger du, I gætter det i kommentaren, og så siger jeg det i næste video. Åh, what? Så kom min datter lige med sådan, what? Hvad? Du siger det nu, så er der ingen grund til, at de skal se det i næste video. Nej, det er fordi, de bare godt kan lide mig, og ikke kan lide dig. It's a mess from you, and all I can do. Line og Pau er på radioen. Vi ses, Kisse P. Så godt, have en god dag, og opfør dig ordentligt. Vær en god buff. Vær en god buff, tak. Jeg snakker jo til dig, så skal du ligesom kigge på mig. Hvad er din booms? De er booms! Åh, den skulle ikke være der i, eller hvad? Jo, det må den egentlig godt. Sådan der. Lån gik op i dag uden problemer. Vi ses i Hobro med FOMO bro. Hvorfor lyder jeg altid som sådan en elefant, der er ved at stige ind i et glasbur eller sådan noget? Forfærdeligt noget. Er det sådan en elefant lyder? Det ved jeg ikke, men det tror jeg. Det er det, jeg lige bildte mig selv ind, at det er en elefant lyd, det der. I glasbur? Hvor fanden ja, det fra? Fordi den skal jo suge maven ind, og sådan, den skal jo være sådan lille, end den er. Der er sgu nogle forskellige størrelse glasbur. Tydeligvis ikke i den her verden, vel? Der er elefantbuer og glasbuer. Ja, det var fordi, vi skulle lige holde øje med lågen her. Så lukker lågen. Klokken er præcis 6. Åh, sweet! Min datter får stiv diller af en eller anden stor dreng. Ej, far, det siger du gratis, ikke? Det er okay. Nej, for så tror jeg altså, du bliver... Nå, så bliver jeg bandet. Det er sådan noget, må man ikke sige. Må man ikke sige diller? Nej, men det andet, du sagde. Nå, okay. Så får min datter bare stå og tisse med en stor, stor rocker. Sådan et beep indover. Eller en stor rocker. Hvorfor stor rocker tisse mand? Nej. Det ved jeg ikke. Du får stiv, diller. Du har ikke en diller på dig, Emma. Du kan ikke trække en ud af buksen lige nu her. Hvad har du taget med? Det er dildo. Du har ikke taget min dildo med. Hvad skal du bruge den til? Det er min dildo. Den har du fandme ikke noget at bruge til. Det er min. Bruger du den, far? Den får jeg lige numsen. Det kan jeg godt sige dig. Når jeg så savner nogen, ikke også? Så ligger jeg bare suttet på den. Ligesom sut, du ved. Sådan. Okay, jeg er glad for, at du får den brugt. Jamen, det er sgu da den bedste gave, jeg har fået længe, mand. Så jeg var lige op i numsen. Okay, er det for meget info? Jeg tror altså, vi skal skamme den nu. Sidder helt bag i deres buks. Okay. Kan Brian godt finde på sådan noget? Ej, han er en gris. Det er så sjovt at være mig. I love it! Og boom, boom, long time, $5. Så skal vi se, er der fri? Ja, der er sgu fri, du. Der kommer lastabil. Og lastabil. Ja, det er så en... Nej, det er en særtransport, så jeg troede faktisk... Hold kæft, jeg troede faktisk, det var en af de der mælkevogne. Men det var den første, nemlig. Nå, vi ses. Jo, bro. Så for satan, så er vi godt nok lige ved at aflevere barn, når vi har noget nyheder her, der kører i baggrunden, og det er ikke særlig spændende. Fy for helvede, vi kan ikke lide det. Barn var lige ved at fortælle mig om, hvor meget der var ledes med trans og alt muligt andet. Så starter lige mit kamera, så er fri for at høre på det bøvl og ævl med hende. Så ligesom om, så har hun ikke lyst til at snakke om det, fordi hun stiller nogle rigtig dumme spørgsmål, faktisk. Hvem? Ja, hvad fanden tror du? Jeg er ikke den, der stiller spørgsmål, vel? Jeg sidder bare og siger ting og irriterer mit barn, for det er god til. Nogle gange minder jeg lidt om sådan en autistfølger. Jamen, det har du også. Du er mærkelig. Jo, altså. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det, men videoen i går, den startede med, at hun skreg ud på badeværelset, eller ind på sit værelse, eller et eller andet. Og så sluttede den også med, at hun skreg ind på sit værelse, eller ud på badeværelset. Hun skriger bare, hun larmer helt vildt. Hun er et træls lille barn. Men af en eller anden syg årsag, så elsker jeg hende alligevel. Se, igen i dag, så kan hun ikke finde ud af at lukke døren. Buksen på hendes røv skal lige sættes først. Akkurat samme problem som i går. Hun er bare et vanedyr, så det sparker røv. Hvorfor? Fordi jeg sparker røven lige om lidt. Nej, far. Kunne du... Kom her, få noget kærlighed, mand. Ikke så meget i dag. Mega meget kærlighed. Prøv med. Åh, det gør jeg da. Du kan stadigvæk snakke, så kvæler jeg ikke nok. Vi ses, skat. Elsker dig. Jeg er sikker på, at jeg er mit kort med. Ja, det er for sent nu, for jeg har kørt. Og jeg møder ind på arbejde, så må du kraftedeme komme for sent i skole i en lille bums, mand. Hvad fanden med heldig. Vi ses, dumme. Ha' en dejlig gur dag i. Hvad er der med sidehår, siger du? Er han dejlig? Er han dejlig? Nå, okay. Yes, så er vi dem, der er køren. Det er en med gips på, der går derovre. Det var det, det var. Okay. Hjem til bussen. Vi ses over i bussen.
Vi ses over i bussen. Yes, vi har afleveret skolebørnene. Jeg ved godt, det er lidt en anderledes end hvad vi normalt plejer. Der plejer det at være hjemme fra adressen af. Men i dag, der tænker jeg, at vi prøver lige noget nyt. Jeg ved ikke, om det var godt. Jeg ved ikke, om det var skidt. Vi er på vej over for en tank. Jeg har afleveret. Jeg henter skolebørnene, og så har jeg afleveret. Og når jeg ligesom er færdig med det, så regner jeg med at køre hjem, for indtil videre har jeg ikke fået noget ind på mit vognløb. Og det er også i dag, som jeg sagde i morges. Som jeg sagde tidligere. Som jeg sagde lige for en kort stund siden. At jeg skal til syn med privatvognen. Jeg ved ikke lige, hvad der gav med den her bus her, men den har ikke noget optræk. Den har ingen optræk nu. Jeg bliver så frustreret over det her køretøj her. Og det er nok mig selv, jeg skal pege fingre af igen. Det er altid, man skal altid pege ind af. Fordi jeg har ikke serviceret den, som jeg skulle, eller også, så har jeg ikke informeret de fejl ind, som jeg skulle. Eller også, så er de fejl, der er blevet meldt ind, er ikke blevet repareret. Så kan jeg også lige pege lidt ud af, fordi jeg vil ikke have alt skylden selv. Fordi der er noget med, at de vurderer, hvad der skal laves derinde. I stedet for bare at lave det, der er skrevet. Og så er det jo sådan der. Det kan jeg ikke lade. Det er bare lige det, jeg vil sige nu her. Jeg er på vej over for at tanke, og så er jeg på vej hjem efter privatvognen for at køre den til års. Den skal være der 9.30. Til syd. Get you meanie. You're a weenie. Vi holder op på tankstationen. Eller op ved tankstanderen. Den bliver standard. Der holder vi op. Jeg undrer mig eders problemer over, hvorfor jeg altid får duvet ruder. Altså, er jeg virkelig bare så bip-hot, at det ikke er til at holde ud for den bitte bus. I'm so lækker, lækker, lækker. Det bliver faktisk lidt irriterende. Fordi jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det fjernet. Og den der, den blæser, ikke også? Men den blæser på det område der. Den der, den kommer bare. Den kommer bare hver dag. Og jeg kan ikke tage jakken af, fordi så ligger kameraet over til siden, og så ligger batterierne og bliver kolde. Den her, jeg ved ikke, hvad han har lavet, men han har allerede brugt 6... Den har allerede brugt 70%. Jeg lavede 1 optagelse, 2, jeg lavede 3 optagelse, 4 optagelser i morges, da jeg smed den i lommen efter min datter. Har I ikke set mig, siden jeg fik afleveret børnene, og der var den på... Var den på 34%? Hvad fanden har den lært med de resterende procent, mand? De her GoPros, jeg fjernede en masse information om batterier og sådan nogle ting, jeg sagde i går. Det irriterer mig bare, at GoPro driller mig sådan her. Skal en kraftsprutte være den med at holde op med? Ellers så er jeg nødt til at investere i den der 12 eller sådan noget latterligt. Men fordi at der er så koldt, som der er, så ryger den i inderlommen for at bevare batteriet. Det gør den så tydeligvis heller ikke. Eller også har den ligget derinde og tænkt over tingene. Eller jeg aner ikke, hvad fanden den laver engang med. Men den er underlig. Der skal tankes. Og jeg har fået en besked på, at jeg har fået lov til at køre op. Jamen, ja, altså man skal have lov til at have fri. Man kan jo ikke bare tage fri. Kan man kun, hvis det er sygehusvæsenet, eller det er lægerelateret, eller et eller andet den stil, ikke? Så kan man godt. Så er det en helt anden snak. Hov, jeg skal have nogle vansker. Det giver fandme ikke. Jamen, folkene heroppe, ikke også? De er sådan nogle svin med den dieselpistol. Du tror, det er løgn. Skal lige se, om jeg får fandme rigtig handske. Du er så tyk og fed og larmer hver gang, du gør det der, Brian. Hold op med det. Det var da lidt sjovt. Lidt sjovt var det. Ja. Så den handske, vi skal have fat i, det er den mest møgbeskidte. Yes. Og så skal jeg gå hjemme pisse igen, mand. Der er noget pisse. Jeg får lige ordnet det her, og så kan vi ligesom komme videre i teksten. Så er jeg over i den private, og skal mig gerne... Der var lige en postdame, der holdt i vejen. Så nu ender jeg med at komme præcis afsted 10 minutter. Over. Det er lidt noget pøls, for jeg havde planer om, jeg skulle have været afsted... Der er 7 minutter over. Nu ved jeg ikke, om jeg ender med at mangle tid op i den anden ende. Det håber jeg ikke. Vi er... Men altså, folk på vejen har jo en arbejdsplads, og det kan vi ikke gøre om. Det kan vi ikke lave om på. Sådan er det bare. De skal også være der. Det er deres arbejdsplads. Sådan er det. Bum, bum, bum. Jeg har så taget nogle dunke med, som jeg regner med at køre forbi virksomheden og lige få fyldt op. Men noget kølervæske og noget olie og noget... Fordi den har med at tabe olie. Den mangler en liter. Sådan lige omkring servicetid, så mangler den en liter. Og nu har jeg så lagt mig til, at den mangler faktisk pænt meget kølervæske. Der tror jeg næsten, jeg har prøvet 1,5 liter i eller sådan noget crazy. Og det sidste, det er så, at jeg også vil have noget sprinklervæske til at stå, sådan, så der er nok at tage. Og vi venter lige på den der, der er der. Nederen, så kommer der også en helt røvfuld der. Og det er bare en snigel on the road, man. Ja. Yeah. Det bliver spændende at se, om vi når det. Hvis vi ikke når det, så er der ikke noget ved dem. Der kommer Lars Dabel og sådan der. Vi kan godt. Vi kan godt. Vi kan godt. Vi er i god tid, Brian. Nej, vi er ikke. Det er lart. Folk, de ligger og kører med toglys. Også selvom det ikke er nødvendigt. Jeg kan se din røv, mand. Jeg kan se hele dit køretøj. Få det lort af! Ah! Idiot. Og det er ovenkøbet en kurertransport. Han har vejen som arbejdsplads. Han burde vide bedre. Det er fandme pinligt, det der, mand. Det er pikkeløret. Ej, nu taler du lige ordentligt, Brian. Ja. Jamen, jeg prøver lige at tale ordentligt.
efterlod Kirsten uden for bordet igen en dag for lige at sådan give en stille og rolig indfasning til, at måske jeg kan have hele huset for sig selv. Jeg ved bare ikke, om det er en god idé, fordi jeg ved, hun tisser og skider ikke ind i buret. Men jeg ved ikke, om hun kunne finde på det, når hun sådan kan rende rundt og småstrinde eller let ben andre steder. Jeg ved ikke, om hun er helt... Om hun er helt renlig, for at være helt ærlig. Men jeg ved, hun gør det ikke ind i buret, fordi så ligger hun lige ved siden af det, og det har hun ikke lyst til. Så det er så såre simpelt. Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved ikke, om det er en dum idé, dårlig taktik, et eller andet, at jeg så begynder at finde pu her rundt omkring i hjørnerne og sådan noget. Så ved jeg, så eksploderer jeg, så bliver hun slagtet, så spiser vi hotdogs. En hel uge! Nej, så meget kød har hun heller ikke på sig, men det kunne hun. Jeg kunne godt spise hotdogs en hel uge. Ristet løg, rå løg. Gud, ja, den kyllingeburger, der jeg snakkede om her i går, ikke? Det eneste, jeg sidder og tænker på, dengang jeg sidder og redigerer det der, det var, hvorfor sagde du ikke rå løg, Brie? Der skulle have været rå løg. Hvorfor sagde du ikke det? Det var det eneste, jeg sad og tænkte. Det er simpelthen forfølgende, det er bølge mølge. Og vi kører 75, vi kører 72. Damn, så er det bare langt til års, og jeg når det ikke. For helvede os. Og der er nogle gode laber. Altså, og især ham, der kører med toglygt, som er en... Det er simpelthen pinligt, den her mand. Min gøl? Ja, på vej mod os. Så er jeg landet hernede, og han har lige hoppet sig ud i min bil, så jeg ved ikke rigtigt. Nu kommer han jo så ind, så jeg stiller mig lige herover, så vi ikke viser for mig eller sådan et eller andet i den stil. Yes. Så har han kørt den ombord. Yes. Så skal den igennem de der forskellige tester, ting og sager, så det bliver nok godt. Han gør det, han skal. Tænker jeg. Jeg har aldrig set det her før, så det er rimelig nyt for mig faktisk. Men vi skal nok klare det. Vi satser. Det gik ikke rimelig smertefrit. Det kostede 650 kroner for sådan en der. Men der var lige en knækket fjeder op foran. Og jeg havde godt lagt mærke til, at der var noget, der begyndte at rasle. Men jeg tænkte ikke lige, det var det. Jeg tænkte mere, det var... Måske et eller andet, der lå i handskerummet, eller hvad fanden ved jeg. Altså et eller andet, der ikke lå, som det skulle. Og så tænkte jeg ikke mere over det. Så jeg skulle jo lige have kørt den forbi mekanikeren og så sagt, kan du ikke lige fikse, hvad der så indrasler på den der, eller et eller andet. Men hvor skulle du vide det fra, at det er inde eller ude i kabinen, eller uden for kabinen, eller at det ligefrem er en forfjeder. Så næste gang, så koster det 300 kroner. Så det er 900 kroner for at køre til syn. Lidt træls, men igen, det er penge, det skal til, og nu skal den op forbi mekanikeren, da han skal have penge for det. Sådan er det bare. Der er ikke noget at gå noget ved, dog. For tingene skal bare være i en sådan orden, en sådan orden, en sådan orden. Ja, det skal det bare være. Det er remitivene, der kommer der. Vil remitivene gerne ud derfra? Hvad vil du, remitivene? Han vil gerne ind bagved der. Hold nu pause, tror jeg. Der er jo godt nok mange mennesker der. Det er alle de unge over for traktorskolen, det er jeg sikker på. Ja, altså jeg er jo på vej hjem, men jeg tænker, jeg kører lige forbi værkstedet og hører, om man har en tid til mig på et eller andet tidspunkt. Fordi så kan den nemlig lige blive synet ordentligt. Og jeg har til og med, jeg tror nok det er den 24. Jeg ved så ikke, om det giver mig mere tid at give af, når jeg faktisk har været til syn. Det ved jeg faktisk ikke lige. Der ved jeg ikke. Men mekanikeren heroppe siges at være sådan en flink gevgud, at han gerne, når han har den over, så vil han gerne køre den til syn. Og så vil jeg se, om jeg kan få en lånebil også. Fordi jeg skal jo ligesom køre min datter til tog. Det er blevet en must. Men det er også det eneste, jeg skal bruge den til. Så jeg kører lige over til mekanikeren og hører ham med. Det var øvbøv. Jeg var oppe ved mekanikeren. Ikke fordi han ikke kunne klare det eller noget som helst. Men han var ikke til stede til at tage imod. Så jeg må lige prøve senere på dagen og se, om det giver mere held i sprøjten. Og se, om han er der på et andet tidspunkt. Fordi han var der i hvert fald ikke lige der. Og han reagerede i hvert fald ikke lige der. Fordi der er sådan en fin klokke, hvor der ligger dimmel, bimmel, bommel på. Og så kan du sige, hey, så er jeg. Og normalt så sidder han inde på sin pind, og man kan også støde på ham. Og så tænker jeg, jeg kører forbi der nogle gange i løbet af en dag, så jeg kunne da godt lige slå et sving ind forbi og så sige, nu kan jeg se, du sidder i sædet på kontoret, så kommer jeg lige ind, og så præger lige til dig. Kan du lige fikse den for mig? Men der står, omsyn er, har han været til syn, så omsyn, det er flyttet cirka, den skulle have været syn den 14, den 24. Og den så er flyttet til den 11. Så, og så håber jeg lidt på, at mekanikeren har taget den med op, så det må vi lige se på. Jeg prøver lige at jule ind og se omkring, om jeg ikke lige kan få fat i ham, og så vil høre efter en lånebil samtidig. Fordi det bliver jeg jo som sagt nødt til. Fuck, det var frustrerende, mand. Hele vejen igennem min egen by, der sad jeg kæmpe med at få den til at registrere. Jeg sad og trykkede, jeg gjorde alverdens ting, og sagde, at den registrering skid, man. Fuck, jeg blev irriteret der, man. Lord go, bro. Hold på, du lord go, bro. Godt være, der er alt for mange problemer med det her. Det ved jeg sgu ikke. Lige den sektion der, den driller mig. Men fuck, hvor er det bare nemt at rejse med. Hvor er det bare fucking nemt at rejse med. Og du var også blinke, okay? Og du var også dreje. Men det var godt nok langsomt om at signalere, hvad fuck du egentlig gerne vil, din nar. Og især på glat fører, man. Helvede. Kunne du fandme godt have gjort noget bedre, dog? Blink 500 meter, 250 meter, kraftige helvede, fuck, man. Hvorfor skal det tage så lang tid om at blinke?
Jeg kan ikke se, hvad du vil, hvis du bare bremser, vel? Så kan det være en harmis, du synes, der er bare for lille til at køre over for nuttet, og den skal ikke køre lortet over, mand. Ring til en eller anden bagefter. Hvis du husker tilbage til dengang, du tog kørekort, ikke også? Du må ikke stoppe for noget, der er mindre end en hund. Du må ikke stoppe for noget, der er mindre end en hund. Så du skal sætte til at køre lortet over. Gør I det? Nej. I stopper og bremser og gør... Ikke lige jer. I de søge. De 500 søge. Men alle de andre. For helvede, fuck. Nej, engang, men jeg får jo bare sådan en sikring, det var. Jeg har sådan en sikringsskab fuld af popper, det er det sikkert. Udskiftning! Okay. Åh, for helvede, Brianne. Bare en gang imellem, ikke også? Tag dig sammen, og så... Hvad så? Ej, hele tiden. Den der galhed der, det hjælper ingenting, og det hjælper slet ikke din moster Rut. Jeg har ikke en moster Rut. Nå, så moster Hans. Moster Hans. Jo, Mr. Hansi! Hansi! Nej, jeg gider ikke sige det der tyske navn. Glem det. Mein Vater var så en pudelhund. Bare i tilfælde, jeg skulle have glemt det i sidste klip, vi lige har kørt igennem. Så vil jeg bare lige sikre mig, om der eventuelt skulle være en, der husker at sige, jeg er på vej over efter mine børn over i Skørping kl. 12. Hvis jeg glemte at sige det, så ved du det nu, hvad det er, jeg skal. Okay, nej, jeg skulle bare lige sikre mig, fordi jeg tror, lige ikke. Der var for mange frustrationer på alle andre sider. Jeg skulle af med, og det går bare en gang imellem, så bliver man lidt, og så glemmer man egentlig, hvad det var, man skulle, og så har man mere travlt mere. Jeg er helt enig, den er puls. Den liker jo lige inde på Facebook, bare for din skyld. Super duper. Ja, ich will now Skørping. Und schülen kitzen, hopper. Schüren, det er jo sådan set norsk. Fahren, ja, das ist sehr tysk. Og du bliver bare lige der. Det er en lille ostebøvs, mand. Det er en lille ostebøvs. Ej, det var godt. God ostebøvs. Det var en god ostebøvs. Den blev holdende, hvor den skulle. Skal vi lige se her. Der var så frit, dog. Nu har jeg bare de sidste 2 dage, jeg har kørt her. Der har jeg bare stødt på nogen, så tænker jeg sætter lige farten ned i forvejen, sådan så vi ikke havner op i et eller andet, hvor vi bliver sådan lidt kæret eller sådan noget. Ej, en Mustang, det er Flytsen, Bitsen, Jensen, Knudsen. Nej, det er faktisk... Det er en blå kliv, den er faktisk flot. Men jeg kan godt lide babyblå. Jeg ved ikke, hvorfor babyblå, den synes jeg bare, den er så flin. Flin. Den er fin. Det er svært fin. Og jeg sidder bare og snakker. Og så snakker han noget mere, fordi han synes aldeles ikke, han har nok stykker at klippe i derhjemme. Åbenbart. Så må man jo stærkt antage, at det er årsagen til, at man bare skal sidde her og fyre ævl af, bare for ævl. Men vi kører på vlog nummer halv fucking bibben halv bib. Så har du jo sagt det. Du skulle jo bippe det, for ligesom at holde det. Vi prøver det igen. Vi kører på bippe 50, nummer vlog nummer bippende 50. Yeah. Og så bander jeg bare så mange andre danske udtryk. Men jeg vil hellere dansk, jeg vil hellere bande dansk, end jeg vil bande udlandsk. Ja, vi kan alle sammen sige F-O-C-K. Ja, vi kan også alle sammen sige L-O-R-T. Ja, vi kan også alle sammen sige, nej. Der har ikke flere. Ikke af de beskidte i hvert fald. Og jeg ved, jeg har, så er det ikke vigtigt. Vi ses senere, når jeg satte de der skolebørn af. En lidt crazy. Oj, der holder en bys. Er der glatte bys? Jeg må ikke overhale, for der er fuldt optrukken striber. Men, okay. Super duper. Tak for det. Very good. Den var very good. Den holdt simpelthen i karantæne. Den havde de der fine lygter på. Blip, blip. En lygter virker, ikke virker. Blinklys. Ja, nemlig. Det var faktisk mere af det der katastrofe-signal blinkløse dag, du ved. Der har jeg engang fået at vide af min kørelærer, at man er nødt til at tjekke hele vejen rundt, både på blinklys og på katastrofe-blink. Men det forstår jeg ikke, fordi den bruger de samme pærer til at blinke med, så hvis pæren er sprunget, så er pæren sprunget, så kan du faktisk bare overhovedet ikke bruge den pære til at lave signalkanonslag. Nej, signallys har deres helt egen tråd i hver pære. I think not. I think bare overhovedet ikke, skiberskræk. Prøv nu lige at take your little together, han siger. Jeg har aldrig oplevet, at en blinklys... Jeg har ikke oplevet det. Jeg siger bare, jeg har ikke oplevet det. Det kan godt være, at I andre har oplevet det. Men så må I saftsuse mig lige skrive i en mail, eller hvad kan I ellers skrive? Så kan I skrive et billede. I kan skrive et billede, eller sende et stykke video. Så tager vi den derfra. Men indtil da, så har jeg altså ikke set det. Blinklys, der kan blinke uden at pæren den fungerer. Det er jo fungerende pære, man skal tjekke for, når du går en runde rundt om det køretøj. Yes, vi er færdige med skolebørnene kl. 12, og så skal jeg, det er mig. Hvad vil det sige?
Jeg vil lige sige, at jeg skal over og køre en lille kørestolsbruger herovre på et andet vognløb for Überfyrsten, for det kunne han godt lige tænke sig. Det har jeg lige brug for, at der bliver kørt. Så 13.20 skal jeg være over i Suldrup og hente en lille penge. Så det gør jeg bare. Jeg sidder så lidt og overvejer, om jeg kan finde et eller andet sted at parkere i mellemtiden. For så kan jeg lige lave det der klip, som jeg gik og tænkte på i forhold til det under gulvtæppet og øjet ude foran, og hvordan man monterer det og sådan noget. Jeg har glemt min Monofrodo-arm, yes, men så må jeg jo finde en anden løsning, fordi klippet synes jeg skal laves et eller andet sted. Og jeg synes et eller andet sted måske også, der er andre mennesker, der har brug for at vide det. Lidt ligesom, hvis du holder M inde, altså hvis du har strømafbrydelse, pilt batteriet ud, kald det hvad du vil. Så takografen den siger, strømafbrydelse, det er totalt panikagtigt, tryk bare UK. Det er ikke det, der er problemet her. Men så går den her selve displayet hernede på selve displayet i instrumentbrættet, går over på kilometerstand, og jeg kan godt lide, at jeg har min speedometer, der har sin nål, og der fortæller mig, hvordan den kører. Og så tænker jeg sådan lidt, jeg kan også godt lide at vide, hvordan temperaturen er udenfor. For ved jeg, hvad temperaturen er, så ved jeg sådan cirka, at der kan være frost, eller der ikke kan være frost, eller hvor slemt er det, eller skal vi forvente, at når vi er over plus, så vi kan godt køre 146 km i timen, eller 100 mange. Pointen er bare, så ved du, hvordan vejens greb er, tænker jeg ind i mit syge hoved. Ej, det er mega sygt, det hoved er. Så derfor så tænker jeg sådan lidt, det kunne man måske godt vide, tænke sig at vide sådan noget, at man kan både have speedometer på og nålen, men man kan også have nålen og grader i stedet for. Jeg tror så ikke, du kan bytte på mere dernede, men så kan du så også nulstille og sådan noget. Det er jo ikke så vigtigt. Men det er sådan nogle små ting, som jeg har fundet ud af hen ad vejen, som jeg tænkte. Jeg har sådan set brugt den så sent som i dag, fordi jeg lavede lige en strømafbrydelse. Så derfor har jeg brugt den så sent som i dag. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde en sted at parkere. Og så tænker jeg, at vi laver et eller andet klip af den slags. Altså tænk, kigger på det, ikke? Først og fremmest, så har du gulvtæppet. Den skal af. Og den piller du af sådan der, ikke? Yep. Og du kan så... den sidder fast, men den kan også skrues af. Skruerne, der, de der dimser der, de kan pilles ud af gulvet. Når du så har fjernet den, ikke, så kommer du hertil. Den kan åbnes på to måder. Den kan åbnes med fingrene, hvis du er heldig. Sådan der. Men du kan også putte en nøgle i, ikke? Godt. Så åbne den herinde. Der har du simpelthen dundkraften tilbage derinde. Det er den der. Jeg har selvfølgelig valgt at ikke lægge tingene derind med vilje, fordi du har nemlig også en skruetrækker med stjernekærv og fladkærv. Du har også to forskellige torx-størrelser. Jeg ved så ikke lige, hvad det er for nogle torx-størrelser, om det er 20... Der er 25 på den ene og 20 på den anden, så det er 20-25. Det er altid godt at have. Den her er en god idé at have, når du skal have åbnet op heromme foran. Så har du en fladkærv og skruetrækker, så går du herom. Og så stikker du den ind. Jeg ved ikke, om den kommer nem ud sådan der. Det gjorde den. Og der oven i købet lavet sådan et mærke der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Men det vil jeg så ikke anbefale. Jeg vil faktisk anbefale, man gør det i bunden. Mod anbefalinger. Okay, fanden. Så tager vi den der og putter ind i det hul der. Jeg skal lige trykke lidt til, for ellers tager den ikke fat. Og så skal den ellers bare køres i bunden. Og der foreslår jeg lidt, man gør sådan her. Det er ikke et must. Du kan godt gøre det uden den her. Men uanset hvad, simpelthen spænd den så meget til, at du synes, at nu sidder den der. Så kommer man og smider tingene i krogen, og så piller man den af igen, når man er færdig. Og det gør jeg så lige med det samme, fordi der er ingen grund til det. Af med den igen, så kan vi lige sidde og bruge tid på det også. Sådan der. Og så skal det her låg sådan set på igen, eller det dæksel her på igen. Og det gør man så sådan her. Op der, og så ind med den. Super. Så går vi ind og kigger herinde igen. Fordi tingene skal også lægges på plads, når man er færdig med sådan noget her. Og det har jeg ikke gjort før, kommer til at gøre i dag. Her er simpelthen ikke bare to, men tre stinger. Tre stinger til dundkraften dernede. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Der ligger et håndtag. Der ligger et håndtag der. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt for os at finde ud af, hvad det er. Nej, det tror jeg ikke, det er nødvendigt for os at finde ud af, nej. Det er fuldstændig ret i, Brian. Så tager du simpelthen den pose her. Det hele det lå i sådan en stofpose. I den her stofpose, der befinder der så øjet, dit dækjern. Det kunne godt være, at den vil være smart at putte ned sådan der måske. Ej, den er. Det var bare lige en strygtank, jeg havde. Skruetrækker med fladkærm og torx. Og simpelthen sådan en her. De her små pinde her, som er til din dundkraft. De kan nok også godt ligge løs dernede, kunne jeg forestille mig. Men jeg ved ikke. Tror nok, jeg synes, jeg mindes, at de var der i. Og hvis de ikke er der i, så lad være med at bruge dem i igen. Men det er en smart måde at holde styr på små løse ting på. Mm? Sådan der. Så lægger vi så den her ned igen. Jeg kan så se, at den har ligget oven på den der herinde. Hvis vi lægger den op ad væggen der, ikke? Sådan der. Tager den plade der. Og sætter på her. Så kan vi se, hvordan det er.
Jamen, den er skåret der til, og der er ikke plads til meget andet, og der er slet ikke plads til fejltrin. Det er simpelthen frygteligt med sådan noget pjatværk her. Sådan. På med den der. Og den kan drejes med fingrene. Jeg sagde, den kunne drejes med fingrene. Ja, heldigvis også en nøgle. Ja. Den kan rigtig lære det. Tag en husnøgle. Sæt den i den der. Skulle jeg mene, kunne lade sig gøre? Det kan også være, at du har en mønt på dig. Det har jeg bare ikke. For Danmark vil jo gerne være møntfri, ikke? Det er altså lige med at finde det rigtige sted. Det er lige med at finde det rigtige sted. Sådan der. Og så hernede. Okay, den skal nok højst sandsynligt trækkes ned til det der rigtig skævt der på. Det var det, den skulle. Den sagde klik, da den gik i. Det er smart. Så tilbage med nøglen i lommen. Åh, jeg står simpelthen lige og får våde fødder der. Det var da mega nederen. Fordi jeg står med fødderne ind under alt det is og sne der, som bare ved at smelte lige ned i min sko. Så det er bare super godt. Og så tager vi simpelthen den her. Godt. Så på her. Sådan der. Og... Så har du simpelthen fundet ud af, hvor det ser an til når du skal bruge. Og lige nu, der er jeg ret træt af mig selv og min våde fod. Jeg håber, det kan bruges til noget, og hvis ikke, så har du fået noget info om noget, du ikke har brug for. Fanden, jeg skal have plads til. Men der er stadigvæk lang tid, til vi skal over og hente en BDP. Der er 40 minutter nu. Hvad skal vi lave 40 minutter? Sidde stille på numsen, jeg har ikke lyst. Så er den lille pige kørt over for Sulstrup. Mens jeg stod og snakkede med hendes mor, så fik jeg et opkald og en besked fra Überfyrsten. Og jeg tror bare, i stedet for at ringe til Überfyrsten, så plottede jeg mig bare lige ind på den der. Og kunne se, at det er noget, jeg har kørt med før. Så jeg kører over på Skørping Skole og har lige nogle elever derovre kl. 14, jeg henter. Og så kører vi dem. Og så går der ikke længe. Det er den der lille øvetur. Så det passer. Nej, hvor har jeg meget øvetid herude. Nå, jeg kom lige til at tænke på. Jeg har lige holdt i 45 minutter derovre. Jeg ved ikke engang, har det givet mig en ny køretid? Det skulle det jo gerne. Jeg tror cirka det 45. Det kan også være, det ikke var. Whatever. Og nu har jeg så næsten 45 til måske 50 minutter herover. Ah, 50 er måske også lige så meget sejt. Jeg skal fra Skørping til Støvring og fra Støvring tilbage til Skørping. Og så skal jeg samle børn op. Så måske... Måske en halv time, hvis jeg er god til at strække den. Eller ligger mig bare bag en, der tuller med 40. Kan jeg nok også godt tage god tid om, men jeg giver ikke. Jeg ved ikke, om der ligger noget efterfølgende. Det kan godt være, det ved jeg faktisk ikke engang, om der gør. Men, whatever, vi er på vej derover, og det er det, vi gør. Og så gør vi det, og det gør vi, og det bliver godt, og det er så fedt. Okay, godt. Hej. Jeg snakker om noget tidligere, ikke også? Nu ved jeg ikke lige, hvor jeg skal lægge min solbrille her. Vi tager dem lige på ansigtet. Se her. Ja. Og så kan man så trykke på den her herover. M, så kommer der til at stå kilometer i stedet for. Så kan man trykke på M igen, så får du til at stå grader. Sådan der. Et andet lille tip, hvis du ikke vidste det, ikke? Så det er et tip, du godt må låne. Du må godt låne det. Du må godt tage det. Du må godt få det, hvis du har brug for det. Nu ved jeg ikke, om I bemærker det, men for fanden, Überfyrst, du kan da se, at jeg trykker mig ind på den. Nej, det kan du selvfølgelig ikke. Hvad så, Überfyrst? Jeg har trykket mig ind og er på vej over. Okay, øjne. Jeg tror, han sagde, vi ses, men det gjorde han ikke, hvis vi havde snakket i telefon. Ups, nej. Men der var en anden ting, jeg vil sige. Var der ikke det? Var der ikke et andet tip, jeg har? Jeg har et tip til jer mere. Jo, det var tankstationen, det var tankdæksel, det var tank. Når du nu kigger ned på den her, ikke også? For eksempel, så sidder den i midten. Og for at du sådan ligesom kan regne ud, hvor sidder dækselet egentlig hen, sidder det den side eller sidder den side? Så har de været så søde at lave en indikator faktisk af en lille pil. Jeg har altid troet, at det var bare for ligesom at få den til at se lidt smartere ud. Eller knap så kedelig måske, som jeg har valgt at lave sådan en. Men det er faktisk en lille pil, der sidder dernede. Jeg ved ikke, om jeg har et billede af den, der er lidt bedre end det, jeg kan levere her. Pointen er bare, at derhen foran, der sidder der sådan en lille pil, der peger til den side der. Og i min egen vogn, der sidder den på den anden side. Og for at du kan regne ud, at den sidder på den anden side, så har man været så snedig. Så har man været så snedig at simpelthen lave den i den side herover af selve instrumentbordet. Jeg kører lige helt vildt langsom overhaling her. Der er bare intet optræk i det her køretøj længere. Det er helt forfærdeligt. Det er forfølgende bølgemølgelig. Men det er ikke ens betydning, at man ikke godt kan komme op på 80 i hvert fald. For 80, det skal vi sgu køre, når du er ude af landevej. Jeg vil gerne sige
at dit brændstofdæksel kan du aflæse, hvad side det sidder i inde på instrumentbordet, hvis du tænker lidt over, hvor de har placeret det hen. Og det synes jeg faktisk er lidt smart. Jeg synes, det er lidt smart. Jeg er helt nede i fjerde gear, og du kan ikke komme op over 2800 omdrejninger. Så jeg kan ikke tage et tredje gear og så håbe på, at det bliver bedre. Der skal jeg længere ned i hastighed. Hold nu kæft, det er træls, mand. Ja, så var det den tur, da. Endnu en tur kørt og klaret af Brian på vognløb 188. Vi ser om hende, hun kommer tonsen. Det gjorde hun så ikke. Men hun ville gerne. Hun ville gerne have gjort det. Jeg kunne se det på hende. Så jeg gav hende aldeles op plads til det, hvis det var, hun havde gennemført missionen, hun havde gang i. Fordi der var en crazy lille VV op. Kom der flyvende. Kom flyvende. Skal den så samme vej? Ja, det skal. Den skal flyvende den her vej. Jeg vil bare sige, at ting er, som de skal være. Der skal jeg hente. Men jeg plejer som regel at være oppe på skolen. Tough. 40, tror jeg. Så nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal lave næste stykke 10. Men al den tid her, den kunne jeg godt have tænkt mig at redigere det i stedet for. For så er jeg ikke det som hængeparti i aften, når jeg kommer hjem. Og nu lader jeg mærke til, at jeg sad op til klokken... Jeg sad redigeret til klokken lidt over 9, og så renderede den. Og det tog 16 minutter. Hvad skete der så? Jo, så skulle den ned over på en harddisk, over på en anden computer. Og så op på den. Eller starte den op. Og derfra, så skulle den jo så op på fiskernettet. Det tog jeg så også lige noget tid. Så gik jeg i seng, og så vågnede jeg op, så skulle jeg tisse. Så tænkte jeg, så går jeg lige ind og kigger til computeren. Se om alting er, som det skal være, og det var det. Og så kunne jeg tillade mig at lukke min computer ned. Det var klokken 23 noget. Så altså, hvis ting ikke bare klapper og spiller og giver mig lidt ekstra tid i overskud, så er det eddermame meget tid, jeg skal bruge inden for computeren, og så er der ikke ret meget tid til madlavning eller børneunderhold. Hold øje med datteren ting. De kommer til at mangle lidt, og det skal de helst ikke. For ellers så skal jeg ned på hver anden dag i stedet for, og det vil jeg heller ikke, fordi jeg synes også, det er meget hyggeligt det her. Jeg synes, det er meget hyggeligt at have en daglig frem og tilbage og ting, der sker i kommentarfeltet. Også meget hyggeligt, jo. Så vi skal ligesom have det hele med i betragtning. Det bliver vi nødt til. Jeg orienterede mig bare, før jeg kunne bremse hårdt op, for at se, om jeg havde en idiot til at ligge i røven af mig. Han så det vist ikke. Jeg tror ikke, han så det. Jeg tror, han så lavede den anden. Lidt ligesom mig. Jeg laver også den anden. Det gør jeg bare sådan noget. Det gør jeg bare helt vildt. Helt vildt meget tit. Meget tit ofte, så gør det bare helt vildt. Meget tit ofte. Så jeg lige laver sådan noget her. 2 minutter, 3 minutter, 3 minutter. Okay, godt. Yes, godt. Vi smutter. Vi ses, når der er... Hvis jeg ikke får en tovlig idé og sidder og keder mig, så bliver det næste nok skolebørn, der bliver kørt hjem, og så har jeg fri, og så skal jeg hjem til min datter, og så skal vi have fundet på noget aftensmad. Jeg har glemt at tage noget op fryseren. Bakker. Iden. Bedre næste gang, Brian. Ja, tak. Tak skal du have. Tak. Vi prøver igen i morgen. Yo. Så tror jeg, squeeze me, vi fik fri, du. Så hjem til hunden. Barnen kommer om en lille halv time. Mens jeg nu havde det her barn ombord, det sidste barn, sidste skolebarn for i dag, der var jeg hen forbi mekanikeren for at høre, hvordan det så ud med at hjælpe mig. Jeg siger, der er lange udsigter, siger han så bare. Så er der ikke noget at løbe det. Det kan man ikke lave om på. Jeg siger, men jeg har brug for en lånebil. Så jeg skal gerne bringe mit barn til og fra Hobro. Så siger han, ja, det kan vi sagtens. Den skal bare være her, siger han, onsdag næste uge måske, hvis den er klokken 8. Jamen, så er det vi gør. Nu er jeg så proppet en anden aftale ind på onsdag, men det er så klokken 13. Og jeg tror ikke klokken 8. Det vil sige, at jeg skal aflevere den tirsdag aften, jeg tænker jeg, når jeg får fri altså. At jeg aflever den tirsdag. Eller også så kommer jeg op med den tirsdag i løbet af dagen og hører ham om... lånebil var muligt eller ej. Og ellers så håber jeg bare... jeg ved ikke, hvad der så sker, men det der er lige nu, det er den tanke, jeg har. Og så må vi se, om jeg får min vilje med min vej eller et eller andet, eller om datteren hun bare er helt skrok umulig. Fordi jeg kunne måske ikke også gå hen over til 57'erne og sige, vi prøver lige en enkelt dag, og det er i dag, fordi bilen er til værkstedet. Jeg kan ikke køre der. Husk. Og så må vi se, om hun kan finde ud af det. Og hvis hun ikke kan det, jeg bliver hjemme og tuder fjerne frem til helt vildt, så er der ikke noget at nå det. Men det er om en hel uge, så må sneen ikke er væk. Så må alle de der problematikker med udfordringer og tid og alt sådan noget, det vil være på plads. Jeg tænker, jeg håber, jeg har sat sig på. Men nu tager jeg hjem til Kirsten, hun ser derhjemme og laver ingen ting. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på, men det ser ud, som om min mikrofon den ikke fungerer. Eller om det er et stik, der ikke sidder, som det skal. Det ved jeg ikke, men jeg har lige lavet 2 clips. Hvor jacksticket, eller hvor mikrofonen ikke har lyd i sig. Så det her, det er bare lige et testklip. Ja, jeg siger bare, at det her det er mystifystisk, og der er ikke noget at gøre noget ved. Men sådan er livet altså. Den har lavet 2 klip for nylig, som ikke har været i orden. Og det ene, det var dengang, da jeg kom hjem
og skulle vise jer, at Kirsten hun lå herinde, og jeg var færdig med at redigere og noget og noget. Og det andet er Kirsten, der står og hygger sig med noget mag. Og så det sidste, det testklip. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge det til noget overhovedet, og om jeg bare ikke skal nøjes med at bare sige tusind tak for 50 gode vlogs. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende, så er du en kammersjukker og en kammersjukinde, hvis der er noget, der hedder det. Og ellers, så bare vær glad og munter. Spred glæde, smil og vær glad. Det kommer man bare lige lidt længere med, det gør man altså. Mit navn er Brian, og det er, jeg ved ikke, om jeg skal lukke og slukke den her, men jeg sidder altså her. Jeg sidder foran PC'en og forsøger at redigere. Og forsøger at få det her til at blive til et eller andet. Men nu mangler jeg ligesom slutning. Og jeg kan ikke huske, hvad delen jeg har sagt i de klip, der er der. Hvem kan også det, når Brian han fyrer så meget mundgas af? Altså seriøst, mand. En gang med, så skal jeg lære at stoppe og slut og stoppe op. Og så sige, var det virkelig vigtigt inden for dem? I don't know. Men jeg har bare lyst til at give jer det hele, fordi jeg synes, mange ting har en pointe i en eller anden forstand, men der er en lang forklaring til den, og den kan bare ikke altid gøres kort. Og derfor så får I sådan nogle sindssygt lange klip. Eller også så er det bare fordi, jeg sidder... Altså, bare her, ikke? Der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 17, 18, 19 klip. 19 klip, der virker, ikke? Og hvis hver især klip er 2 minutter, så er det jo allerede 38 minutter, ikke? Og hvis det så skal skæres ind til benene, det er derfor, jeg klipper, som jeg gør engang imellem. Det er bare... Og noget, jeg giver ikke mening for jer at se på. Men I kommer med mig en hel dag, og det er sådan set det, I gør. Og det i sig selv kan vel også være meget hyggeligt. Der er mange af jer, jeg har registreret, der bare synes, det er smadret hyggeligt at sidde og høre på mig, der bare fyrer mundgas af. Og nogen bruger det som stream, og nogen, eller podcast hedder det nok nærmere. Altså, man går og lytter til det i baggrunden, men man går samtidig og glipper nogle ting, der foregår på skærmen. Fordi der er samtidig, hvor jeg skriver et eller andet. For eksempel, var der ikke en tekst for min datter i dag, eller sådan et eller andet, eller så var det i går. Jeg kan ikke huske det. Men der er samtidig, at jeg smider en tekst ind over. Jo, for eksempel hendes dumme spørgsmål, ikke? Der var et mere, hvor hun ligesom spørger, hvem var det, der var underlig? Ja, det er nok dig, der stiller de underlige spørgsmål, barn, ikke også? Derfor, så er du bare underlig med dine underlige spørgsmål. Men jeg tror egentlig bare, vi lukker og slukker den her, og så ses vi i morgen, fordi så vil jeg redigere det her, og så vil jeg ligesom komme i putkassen. Måske lidt chili i dag, det kunne være dejligt at prøve også for en gang skyld. Så jeg siger tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, hold den flyvende, og det her, det var 50 nøsnes, eller 25 snesnes, eller sådan noget. Hvad fokuserer du på den der, det der? Det her, du skal... Ah, underlig. Canon, tag dig sammen. Tak. Hold den flyvende. Bzzz!